giver dig nu healingsenergien, Karmic Power Release, og du skal bare sætte din intention på at tage imod. Healingsenergien arbejder på at rense dine erfaringer fra tidligere liv. Når vi går på jorden og arbejder med et karmisk tema, et emne, som det er meningen, vi skal lære af og arbejde med, så bliver der åbnet til erfaringerne fra tidligere liv, for at vi ikke skal starte forfra. I den database af erfaringer fra tidligere liv ligger også de traumatiske erfaringer, som vi har fra det tidligere liv. Når vi får åbnet til erfaringerne, bliver det åbnet så nænsomt, at vi ikke får hukommelsen med i vores fremadliggende bevidsthed, men kun erfaringerne. Og det sker, fordi vi som mennesker i bund og grund har nok at gøre med at håndtere et liv ad gangen. Når der bliver åbnet til hukommelsen til det tidligere liv, og det er traumatiserende oplevelser imellem, så bliver vi blokeret. Når vi med healingsenergien går ind og løsner op for de traumer og sikrer, at vi kan trække erfaringerne rent, der får vi en større power ud af de karmiske erfaringer, vi har. Grunden til, at der overhovedet er en database med erfaringer fra tidligere liv, er, at når vi som sjæl går over til sjæleplanet, så er vi som sjæl så forskellige fra det at være menneske, at vi i princippet ikke kan bære erfaringerne videre. Derfor er erfaringerne lagret i hver sjæls ånd, som er knyttet til jorden, eller som jeg også har hørt, de bliver kaldt Akasha-arkiverne. Gennem livet kan vi have flere temaer, som vi er inde og berører med mellemrum. Den healing, som du får nu, er en healing, som rydder op i forhold til de temaer, som du arbejder med lige nu. Healingen sætter din erfaring fri, så du kan hente den uden de traumatiske oplevelser. Healingen foregår over 2 gange. Den første del får du nu, og efter en lille pause får du anden del. Den første del rydder vi op i arkiverne, og den næste del healer vi de traumer, som du har fået i det her liv, ved at gå med kontakt til traumerne fra det tidligere liv, fordi i princippet bliver overført til det, du er nu. Det sletter vi, renser op, nulstiller i anden halvdel af healingen. Bare hold din intention på at tage imod det, som jeg har givet til dig. Måske kan du mærke noget allerede nu rundt omkring i kroppen. Måske mærker du ingenting. Det betyder ingenting for, hvor effektivt det er. Det er kun noget at sige i forhold til, hvilken følsomhed du har, og hvor du har dit fokus. Uanset om du kan mærke noget eller ikke mærke noget, er healing lige effektiv. Kan du mærke, at det klemmer og strammer nogle steder, kan du sende de områder, der gør sig bemærket, en kærlig tanke. Du kan forestille dig, at du gør dem større, så energien får plads og lov til at udføre sin healing. Healingsenergien blev bragt til jorden, Stonehenge i England. Og den er bragt ind for at hjælpe med at hæve bevidstheden på jorden. Og det gør den, fordi vi ved adgangen til uhindret erfaring fra tidligere liv får mulighed for mere effektivt at gennemleve vores karma. Karma ser jeg som livspensum. Jeg ser ikke nogen straf. Jeg ser ikke nogen udlevelse i forhold til det liv, som vi lever på jorden. Jeg ser et forhåndsbestemt tema, et forhåndsbestemt
pensum, som vi skal igennem for at lære vores sjæl. Udover den sjælelæring, som ligger, så sagde jeg også, at der er forudbestemt nogle slibninger og kanter på menneskevæsenet, så sjælen får mest mulig plads til at komme til. Karmic Power Release energien frigiver både de erfaringer, som bliver brugt til at udleve de karmiske pensum, såvel som den del af udlevelsen, som har med at tilpasse menneskevæsenet at gøre. Hold fokus på at tage imod. Og stille slipper energien. Og du kan nu sætte videoen på pause. Tag en tår drikke og strække dig lidt. Og når du er klar, kan du starte videoen igen. Og vi starter så den næste halvdel af healingen. Og det gør vi stille nu. Sætter dit fokus på at tage imod det, som jeg har givet. Og vi healer nu de blokeringer, de traumer, som har sat sig i det her liv, er at have kontakten til traumerne til tidligere liv. Fordi det sætter sig som aftryk i systemet. Hvor vi før healede traumerne i erfaringsdatabasen, så healer vi nu de aftryk, de har sat i dit system. Bare stille hold fokus på at tage imod alt det gode, jeg har givet dig.
Holde fokus på at tage imod. Og stille slipper energien.